Hvem har du der? Her er Per, postmand Per, i sin bil med sin lille kat Emil. Ikke spis det ind ad bad. Hej, hej, hej. Kan du vinke? Hej. Hvem har du ved siden af dig? Hvem er det? Hvem er det, der sidder ved siden af dig? Hvem er det? Hvad? Ja, det var musikken. Du kan godt komme ned. Hvor er postmand Per? Emil. Per, det er rigtigt. Det er en højttaler. Det var der musikken kom ud fra. Ja.